Hej alle sammen og velkommen til min kanal. Så i dag vil jeg gerne vise jer, hvordan I med den nye opdatering kan ændre jeres hjemmeskærm. Og jeg brugte omkring 2 timer på bare at finde ud af, hvordan man gjorde det her. Og så selvfølgelig på at gøre det. Og derudover så legede jeg også lidt rundt med at få min mobil til at sige noget. Ligesom hvis jeg fx putter den til opladning. Og så tager stikket ud. Husk at følge Rebecca på Instagram og YouTube. Og selvfølgelig husk at gøre det. Men det vil jeg også vise jer her senere i videoen. Først vil jeg lige vise jer, hvordan min hjemmeskærm så ud, før jeg lavede alle de her ændringer, og den så sådan her ud. Hvor at nu ser den sådan her ud. Så hvis du tænker, det kunne være ret sjovt at finde ud af, hvordan man gjorde, så bliv ved med at følge med her. Okay, så det første du skal gøre, det er selvfølgelig sørge for, at du har den nyeste opdatering. Og jeg er ikke sikker på, at det virker med alle iPhones, men jeg håber, det virker. Og til jer, der ikke har iPhone, så er jeg ked af, at den her video måske ikke er så relevant for jer. Men I er selvfølgelig velkommen til at se med alligevel. Det næste, I skal gøre, det er at finde ud af, hvilket tema I gerne vil have. Nu har jeg et blåt mobilcover på lige i blikket, så jeg tænkte, det kunne være ret sødt med et blåt tema. Det jeg gjorde for at finde en rigtig sød baggrund, det var, at jeg gik ind på Google og Pinterest og søgte lidt Aesthetic iPhone Backgrounds. Og så kom der en hel masse valgmuligheder frem, så det kan I også eventuelt gøre, hvis I gerne vil det. Så hvis vi bare går ind under billeder, så kan I se, så der er en hel masse ret søde baggrunden her, som I kan bruge. Jeg kan ret godt lide mange af de her skybilleder med, så er det selvfølgelig bare at vælge det, I synes er flot. Nu når vi så til den lidt mere indviklede del, og det er, hvordan man får ændret alle de her ikoner. Det er egentlig faktisk meget simpelt, når man først ved, hvad man gør, men det kan godt tage lidt tid alligevel. Fordi I skal nemlig have fundet ud af, hvordan jeres ikoner skal se ud. Så her skal I også have downloadet en hel masse billeder til de forskellige apps. Så først skal I selvfølgelig have fundet det billede, I gerne vil have, som skal være på ikonet. Og det man så gør, det er, at man går ind under genveje. Her. Så trykker du op på det lille plus-ikon. Trykker tilføj handling. Så skriver du her, åben app, og så trykker du der, vælg. Hvis vi siger, at vi eksempelvis vil ændre YouTube-logoet, så trykker du op på de 3 prikker, der er heroppe, og så skriver du bare lige YouTube. Og så kan du gøre det her på 2 måder. Du kan enten trykke på det her lille billede, der er lige ved siden af, og så kan du ændre det til, nu kører det et blåt tema, så hvis vi siger blå baggrund, og så eksempelvis det her lille ikon her, og så gemmer det, så er det sådan, det vil se ud. Men man kan også gøre det på en anden måde, så at du trykker på føj til hjemmeskærm, og så trykker på ikonen lige ved siden af, hvor der står ny genvej, og så vælg foto. Og så er det her, at du skal have været inde og finde nogle billeder, du gerne vil have til de her ikoner. Det kan du gøre på Pinterest eller Google igen. Nu siger vi bare, at vi bruger det her. Vælg, og så trykker vi, at der skal stå YouTube, og så tilføj. OK. Og det ser jo egentlig rigtig sødt ud, så det var egentlig sådan, man gjorde det. Og det kan jo godt tage noget tid, men det kommer også lige an på, hvor mange ikoner du gerne vil ændre. Nu har jeg kun ændret første side, som I kan se, så min anden side, det er bare de normale ikoner. Hvis vi så skal snakke lidt om de her wedges, som er dem her, så vil jeg anbefale jer at downloade appen, der hedder Wedgesmith. Lige her, så trykker du Add Small Wedge, trykker ind på den for at ændre den, trykker på den igen. Og så er der helt vildt mange valgmuligheder, så du kan vælge mellem, ej, jeg vil gerne have det her ur, eller jeg vil gerne have, hvor der bare står Monday. Så hvis vi tager den med Monday, så kan du bare scroll ned, og så kan du her vælge, hvad for en skrifttype du vil have. Nu synes jeg, at den her er meget fed. New York skrifttypen. Og så kan du vælge, det skal være gråt, og baggrunden skal være hvid. Tryk der, og så trykker du save. Så hvis vi kommer ud på den her hjemmeskærm igen, så holder du nede på skærmen, så trykker du på plus, og så søger du efter det her Wedgesmith der, så trykker du tilføj wedget, og så kommer den her frem, og det er så en, jeg har lavet tidligere også. Men så for at ændre den til den, du gerne vil have, så trykker du bare på den, og trykker på den her, og så er det så den, der hedder Small 5, som vi lige har lavet. Og så kommer den så op her. Så nu kan man se, at det er mandag den 28. september. Og under den her app, så kan du vælge at lave rigtig mange forskellige ting. Du kan som sagt også vælge at få et billede ind her, hvor det er så bare at vælge et billede. Så kan du bare gå ud igen, save. Og så hvis jeg siger, det er den her, jeg gerne vil have ændret igen, så holder du den nede, redigerer hjemmeskærm, trykker på den, trykker på den igen, og bum. Så er det lige pludselig et billede. Du kan selvfølgelig også vælge at lave nogle endnu større. Så hvis vi adder en her med en tekst her, så kan du bare lige vælge, hvad der skal stå. Husk at følge Rebecca på Instagram og YouTube. Så vælger man en skrifttype, og vi siger bare, ja, det er fint med den der. Og farve, nu kører vi jo lidt grå og hvid her.
tilbage. Og du har også mulighed for at trykke op i toppen her og ændre navnet. Det kan måske gøre det en lille smule nemmere at sådan finde det igen. Nu skulle jeg bare lige YT her. Så går vi igen ind og holder ned på skærmen. Og trykker så plus. Wedget Smith. Og så scroller vi hen, for det var jo den her medium. Tilføjer wedge. Og her kan I se, at man kan også lave to-do-lister, hvis man ændrer skriften til det. Men nu vil vi gerne have den her, der hedder YT. Og så har du det, og det ser jo super fedt ud. Og du kan jo rykke den rundt, så den står lige, hvor du gerne vil have den. Der er dog en lille irriterende ting ved at lave de her ikoner om, og det er, hvis du trykker på ikonen, så går den ind på genveje først, før den går ind på den app, du gerne vil have den til at gå ind på. Så det er lidt irriterende, men man kan godt gøre det lidt mere smooth, så det ikke ser så hårdt ud, når den skifter fra side til side. Og det du gør der, det er ved at gå ind på settings, så søger du efter bevægelse. Der. Så trykker du så reducere bevægelse. Og foretræk overgangen med udtoning. Og så ser det nu sådan her ud. Så I kan se, at nu er det en lidt mere blød overgang. En anden lidt irriterende ting ved at ændre de her ikoner, det er, at der vil ikke dukke de der notifikationer op. Så du kan ikke se det lille røde tal med 2 eller 3, eller at du har en notifikation. Det er lidt irriterende, men det kan også være meget afslappende, fordi personligt så kan det godt stresse mig rigtig meget, hvis der ligger en masse røde notifikationer ude på min hjemmeskærm. Og der føler jeg bare, at jeg skal ind og trykke på dem. Men som sagt, så må I huske, at I må ikke slette de originale ikoner eller dine originale apps, for I skal stadig bruge dem. Nu kan I jo se, for jeg har stadig den gamle YouTube-ikon her, og det vil vi jo ikke slette. Så det I kan gøre, det er, at I tager de originale apps, og så kan I rykke dem hen på en anden side. Og det er alle de apps, jeg har ændret. En anden ret fed feature, det er, at hvis du holder ned på skærmen igen, og så hvis I trykker på de her prikker, der er nede i bunden, så kommer der de forskellige sider op, som du har. Så kan I se, at der er et lille flueben, og hvis I så fjerner det flueben, så bliver den her side usynlig. Så nu kan I se, at der kun er 2 apps på 2 af siderne. Så det er ret smart, hvis jeg selv skal sige det. Hvis I gerne vil gøre den her baggrund lidt mere sej og gerne ændre lidt på det, så kan I bruge tricket ved at gå ind på Instagram. Og så finde en baggrund, I synes er sød, og så kan I eventuelt tilføje en lille tekst. Her vil jeg så skrive et quote, eller noget, der gjorde mig glad, eller noget indsigt. Så nu kan vi skrive her, husk at smil. Sådan der, husk at smil. Put den her baggrund ind over, markerer den, gør den sort. Og så gemmer I den bare. Og så kan I gå ind under billeder, og så gør det til jeres baggrund. Sådan der. Og det synes jeg egentlig ser ret sødt ud, det her. Så på den måde, så kan I også ændre jeres baggrund og gøre det lidt mere personligt på den måde. Så skal vi videre til den næste ting. Og det er, hvordan man får sin mobil til at sige noget. Og det er faktisk også ret nemt og simpelt, når man først ved, hvad man gør. Så igen, så skal vi ind under genveje. Så trykker I hernede i bunden på automatisering. Og så, nu kan I se, at jeg allerede har lavet 2 her. Men ellers så går I op i plus. Og så trykker I opret personlig automatisering. Så der er en, der for eksempel hedder besked her, og der kan I så gå ind og vælge, hver gang I får en besked fra jeres bedste veninde eller jeres mor, så siger den, du har fået en besked fra din mor, eller I kan finde på lige, hvad I gerne vil. Men jeg tænker, at jeg laver et eksempel her, som jeg faktisk kan vise jer efterfølgende, hvordan det fungerer. Så hvis vi går ned til oplader, så kan I vælge, okay, jeg vil gerne have det hver gang den tilslutter. Nu har jeg jo lavet en, der afbryder. Trykker I næste, trykker I tilføj handling, så er det vigtigt, at I her skriver, læs tekst op, og så trykker på den. Så kan I trykke på tekst, og så kan I skrive lige, hvad I gerne vil have, den skal sige. Husk at like videoen. Sådan der. Så kan I trykke OK, og så kan I lige høre, hvordan det lyder ved at trykke på afspil-ikonen nede i hjørnet. Husk at like videoen. Yes, og så trykker I egentlig bare næste. Og så er det vigtigt, at I husker at slå den her fra, hvor der står spørg inden afvikling. Og så burde den egentlig bare virke. Så nu når jeg slår min mobil til, så burde den faktisk sige, husk at like videoen. Tada! Så det var egentlig ret nemt og simpelt, som I kan se. Jeg har eksempelvis også valgt en, at når min mobil når ned på 5%, så siger den hjælp, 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 hjælp. Det synes jeg også selv var meget sjovt. Så det kan I sidde og lege med, og det er ret sjovt. Men det var lidt mine anbefalinger herfra til, hvordan du kan ændre din hjemmeskærm. Og ellers så håber jeg bare, at I får en mega dejlig dag, og tak fordi I har set med i den her video. Jeg håber, I lærte noget. Og hvis I gjorde, så selvfølgelig husk at give videoen et kæmpe like. Og så ses vi bare igen i min næste video. Hej hej!